Hej YouTube, så er vi tilbage med noget Minecraft. Koala Gamers! Med koala. Vidste I, at der er koala med Koala Gamers? Nej, det er der faktisk ikke. Der er kun mus med. Mus! Koalan styrer for vildt. Dam. Musen kan godt lide et eller andet, der rimer på vildt. Ja. Ja. Gunpowder! Se min flotte næse. Nå. Gunpowder! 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 Og vi har fået lidt whetstone, siden I var væk. Ja, fordi vi har haft uheld nede i minerne. Eller Nicolai har. Så vi har ikke så meget jern igen. Nej. Jeg skal lige Jeg har sådan set også lyst til at spise en koala, så... Og vi har ikke så meget jern igen, fordi vi var nede og mine halvanden stack. Og så mistede vi en del, og så har vi kun 43 og fik lavet de jernsætter. Og jeg faldt ned i lavaen og alt muligt. Okay, hvad skal vi lave? Ja, Vi skal ned i en mine. Jeg går ind, ned i en mine og mine. okay. Random shit. Så. Ingen sure miner. Koala bliver sur, hvis du bliver ved med at sige det der. Hvad skal jeg egentlig lave? Nå ja. Okay, sådan her, sådan her. Trapper. Hej med dig. Jeg hedder Mickey Mouse. Og koalaen skal bare ikke i skole. Nå. Jeg slår snart koalaen med min iron pickaxe. Det joker ikke. Au! Der var slet lidt for hurtigt, var. Det var slet ikke fordi man glemte jorden. 2 sekunder. Nej, jeg har... Nej, vent, hvad? Hvad er det lige sket? Nej. Det er noget læderudstyr, jeg... Det er fordi, jeg har noget læderudstyr, jeg kravler ned under jorden, og nu kan jeg ikke finde det igen. Hvorfor gravede du det også ned over jorden? Ved jeg ikke. Nå, men Mus, du burde kunne finde det hele. Bare forsøg at lave sten videre. Jeg har gravet en hel masse. Nej, ved du hvad, jeg laver bare med noget havregrød, og går ind og spiser mig selv. Okay, sådan der. Har vi overhovedet nogle wooden planks? Ja, det har vi. Nu laver jeg havregrød. Og vi har kun 1 brun svamp. Det er for dårligt, Koala. Det er for dårligt. Så skal du tage benene og så gå ud og farme lidt. Det tror jeg nu ikke. Musen. Okay, og det første vi skal er at finde diamanter. Så, men vi skal lige have lavet huset færdigt, sådan er klar til at Niklas han kommer. Jeg kan godt lide YouTube ser de er nice. Der er rotter på loftet. Du slår pænt hårdt. Du kan ikke fiske dernede. Er du et problem? Did you have a problem? Where, det er min mening om din mor. Nej, det er min mening om din mor. Au! Hvor meget liv har du tilbage? Fuld liv. Har du? Yeah. Du slår som en koala.
Men nu hvis koalaen har sådan et her. Musen er pænt irriterende. Tænker det bare rundt med en fiskestang. 2 sekunder. Har du ikke noget kul? Der ligger noget kul inde i ovnen. Det gider jeg ikke at have. Jeg vil have det fineste kul. Det er fint kul. Håber jeg. Helst ikke. Meget kredsen, at det kommer til gulvet. Er du kredsen med kul? Ja. Okay, en stack, det var lige præcis nok til at lave taget Prøv at se, færdigt. hvor smukt. Prøv at se, hvor smukt det er. 3 senge? Hvordan har du skaffet dem? Nå ja, der var et får derhen. Bare beder du får rigtig mange gange. Jeg tror bare, jeg har dræbt nogle koalaer, og så fik jeg uld for dem, og så... Det er det fedt lavet. Skal jeg stå lidt der? Ja. Altså, skal vi så... Hey, hvor er vores svampe henne? Okay. Hvor er vores brune Vi skal svampe? Det ved jeg ikke. Vi skal finde os en gæst, vi kan have ind i Minecraft. Jamen, Mikkel han har spurgt så sindssygt mange gange. Må jeg være med? Hey, vent, I begyndt uden mig, det må jeg. Ja, så han får lov til at være med den her gang. Ja. Kun denne sæson her. Fordi han er så meget... Han lyder til at være meget hyper. Det ved jeg ikke. Må jeg være med? Mikkel, hvis du ser denne video, så subscribe! Okay. Ja, jeg skal sætte en video, så besøg mig. Nej. Okay. Hvorfor laver jeg egentlig altid sådan en dealer som vindue eller sådan noget? Jamen prøv at se de vinduer jeg laver. Det er dejligt. Det er pæne vinduer. Mangler bare lige en stack mere, så lige. Det er perfekt. Fuck, Ja, en firkant mere lige der. Det var med dig. Ja, så sammen, vi skal se. Okay. Nå, men jeg smutter lige ind på. Æderkop! Æderkop! Au, jeg skudte mig selv. Sig mig, hvor har du den bue fra? Hvorhen? Den fik jeg fra et skelet. Nice. Jeg dræbte den. Okay. Hvor er vores brune svamp henne? Har du vores brune svamp? Ja, jeg lavede den faktisk selv, den her bue her. Den, jeg stjal alt det... Har du vores brune svamp? Jamen, jeg har brugt den. Nej. Og så spiste jeg. Jeg spiste selv al den havregrød, fordi jeg var så sulten. Her er skålen i hvert fald. Jeg går lige ud og kaster med nogle skåle. Lortemus. Vores største mission i det her spil her, det er sgu da få havregrød. Ja, og så er det meningen, vi skal kunne farme det hele og så videre. Men nej, jeg skal bare... Ja, hey, lad mig spise. Jeg går lige ud og kaster med nogle skåle. Hey, vent, hvor er min kylling? Nå, godt, jeg har nogle ordentlige. Den har jeg også spist. Jamen, så går jeg ud og drikker nogle skeletter. Jeg har spist alt, hvad du har. Skeletter. Brugsvamp! Jeg følger efter, og så kaster jeg skåle.
Her er der nogle skåle til dig. Ja. Og du skal også lige have noget, jord her. Jord. Det er jord. Og jeg har også noget kaktus. Ja. Ja, altså, vi skal altså snart i gang med alt det farmeri. Farmeri? Skal vi farme kaktusser? Blomster! Smukt! Det er smukt, Koala! Det er smukt! Ja, vi skal farme creeper. Nogen der ved hvad de skal for parser. Skal de have noget gunpowder? Gunpowder! Dammit. Skelet. Du kan vist ikke lige ramme mig, hvad? Au. Skal vi ved? Hvor er du henne? Er du derovre? Kan jeg ramme dig herfra, tror du? Du skal ikke prøve det allerede inden der. Stop prøver. Stop så med at skyde mig. Nå, men det er ikke særlig langt væk fra. Hej, jeg ramte ham. Jeg fik Tom. Ja. Gå lige ned sammen med de her ben. Ikke dræb mig, jeg har kun 2 liv, eller 2 hjerter. Så lad lige være at skyde den zombie dom bag. Hej creeper. Hej. Hej creeper. Hej creeper. Okay. Jeg skynder mig tilbage. Det gør jeg også. Jeg har kun 2,5 hjerter tilbage nu. Nå, jeg har bare fuld liv. Og jeg elsker det her. Og så lægger der kaktus, skal vi vide hvorfor. Hop. Jeg tager lige alt vores guld og smider det ned i lavaen. Nej, pis. Okay, vi har nogle knogler. Hvor mange hjerter har du tilbage? Jeg har 4. Men jeg har havgrød på mig. Havgrød! Havgrød! Nej. Ja, musen er sulten! Du finder aldrig havgrød. Nå. Nom. Du finder aldrig den anden. Der ligger 2 havgrød herinde et eller andet sted. Jo. Ej, vi skal i gang med at lave et eller andet. Nej, vi kan ikke lave noget den nat. Jo, for satan da. Hvad skal vi lave? En farm. Skal vi lege bag dig? Der står en mus med en jernhakker på at slå dig ihjel. Nej. Den leger, den er ikke god. Den har jeg lavet mange gange. Jeg skal gå i jord. Og så skal jeg... Så skal jeg ud og lave farm.